Inden vi begynder, vil jeg gerne bede dig om en lille tjeneste. Jeg arbejder virkelig hårdt på at nå milepælen på 1000 abonnenter. Et tal, der virkelig betyder meget for mig. Tryk venligst på abonner-knappen. Det er kun et enkelt klik for dig, men det er en kæmpe motivation for mig til at fortsætte med at lave videoer. Mange tak. Natten, da Eliza Crane blev drevet bort fra Hadley's Crossing, var temperaturen allerede faldet til under frysepunktet, og den første hårde frost i 1907 Octradrive sneg sig hen over West Virginias bakker som en langsom, tavs bøddel. Hun var 15 år gammel, barfodet, og klamrede sig til en blomsterpose, der indeholdt alt, hvad hun ejede i denne verden. 2 bøger, et uldtæppe med et hul i midten, en lommekniv, hendes far havde givet hende, før minen tog ham, og en håndfuld tørrede bønner, hun havde stjålet fra sin egen mosters spisekammer. Stjålet. Det var det ord, moster Mabel brugte. Det ord, hele byen syntes ivrig efter at tro. Men Eliza havde ikke stjålet noget. Hun havde bare gjort, hvad hun altid havde gjort. Hun var for klog til det lille liv, de ville have hende til at leve, og de havde endelig fundet en grund til at straffe hende for det. Problemerne var startet, som problemer ofte gør, med en bog. Eliza var blevet forældreløs som 11-årig, da hendes mor, allerede svækket af års fejlernæring, bukkede under for lungebetændelse under den bitre vinter i 1903 Octradrive. Hendes far, Thomas Crane, var død 2 år før det, knust under en kollapset bjælke i Monarch Coal Mine, sammen med 14 andre mænd, hvis navne blev læst 1 gang i Hadley's Crossing Methodist Church og aldrig talt om igen. Mineejerne betalte hver enke $4 og et brev med dyb beklagelse. Elizas mor brugte pengene til at købe medicin, der ikke virkede, og mad, der ikke holdt. Efter hendes mors død blev Eliza sendt til at bo hos sin moster Mabel og onkel Vernon Pruitt, der drev en kolonialforretning på hovedvejen gennem byen. Pruitts var ikke onde mennesker, ikke lige frem. De gav Eliza mad, en feltseng i baglokalet og forventede, at hun tjente sit ophold ved at feje, fylde hylder og passe sin plads. Problemet var, at Eliza ikke vidste, hvordan man passede sin plads. Det havde hun aldrig gjort. Selv som lille barn havde hun været anderledes. Mens andre piger i Hadley's Crossing legede med majskolvedukker eller hjalp deres mødre med vask, sad Eliza under verandaen og læste alt, hvad hun kunne finde. Gamle almanakker, frøkataloger, aviser brugt til indpakning, endda etiketterne på medicinflasker. Hendes far havde lært hende at læse, før hun var 5. Sidende ved siden af hende ved køkkenbordet med en blyantstump og et stykke brunt papir tegnede bogstaver, mens kakkelovnen tikkede og poppede i hjørnet. Du har et sind som en bæk efter regn, Eliza. Han havde engang sagt til hende, det bliver bare ved med at bevæge sig. Lad aldrig nogen dæmme det op. Ingen i Hadley's Crossing forstod, hvad de skulle stille op med en pige som hende. De andre børn kaldte hende bogpige og professor, og ikke venligt. Kvinderne i byen hviskede, at hun var mærkelig, at hendes mor havde læst for meget under graviditeten, og at det havde påvirket barnet. Mrs. Harrow, der drev posthuset og anså sig selv for at være byens moralske autoritet, sagde engang direkte til moster Mabel, den pige har idéer over sin stand, og idéer over din stand er det samme som ukrudt i en have. De vil kvæle alt nyttigt, hvis du ikke trækker dem op tidligt. Moster Mabel prøvede. Hun begrænsede Elizas læsning. Hun tildelte hende ekstra pligter. Hun fortalte hende gentagne gange, at piger, der stillede for mange spørgsmål, endte alene og ulykkelige, og at jo hurtigere Eliza lærte at være nyttig i stedet for nysgerrig, jo bedre ville det være for hende. Men Eliza kunne ikke holde op med at være nysgerrig, lige så lidt som hun kunne holde op med at trække vejret. Da hun var 14, opdagede hun en kasse med gamle landbrugsbulletiner bagest i sin onkels butik. Hæfter udgivet af Statens Udvidelsesservice om jordens sammensætning, sædskifte, rodskæring og teknikker til dyrkning i koldt vejr. De var blevet sendt til butikken til distribution, men ingen i Hadley's Crossing havde nogensinde ønsket dem. Eliza læste dem alle, nogle af dem 3 og 4 gange. Hun begyndte at eksperimentere i den lille jordplet bag butikken og forsøgte at dyrke salat i november ved hjælp af en koldramme, hun havde bygget af skråttræ og et knust vindue. Det virkede. Salaten voksede, og det var begyndelsen på alle hendes problemer. For da Eliza viste sin moster de sprøde grønne hoveder af salat, der voksede midt om vinteren, undrede moster Mabel sig ikke over det. Hun spurgte ikke, hvordan Eliza havde gjort det. Hun kiggede på koldrammen, kiggede på salaten, kiggede på det knuste vindue og sagde, du tog det vindue fra baglokalet uden at spørge. Det var revnet.
Eliza sagde, ingen brugte det. Det er ikke pointen. Pointen er, at du tror, reglerne ikke gælder for dig. Og så kom natten, der afsluttede alt. Den 17. oktober 1937 rapporterede Mrs. Hargroves datter, Patricia, at et glas honning og en pose sukker var forsvundet fra Puit-butikken. Eliza havde passet disken den eftermiddag. Patricia sagde, at hun havde set Eliza lægge noget under disken, selvom hun ikke kunne sige præcis hvad. Det var nok. I en by, hvor folk allerede var mistænksomme over for en pige, der læste for meget og stillede for mange spørgsmål, var det mere end nok. Moster Mabel spurgte ikke Eliza om hendes side. Onkel Vernon kiggede på gulvet. Mrs. Hargrove stod i butikkens døråbning med armene over kors og sagde, jeg har sagt det i årevis. Den pige er problemer. Pak dine ting. Moster Mabel sagde, jeg vil have dig ud inden morgen. Eliza kiggede på sin moster og sin onkel og den cirkel af naboer, der var samlet, og hun så noget, hun aldrig ville glemme. Ikke vrede, ikke had, men lettelse. De var lettet over at have en undskyldning for at slippe af med hende. Hun havde altid gjort dem utilpasse simpelthen ved at være den, hun var. Og nu kunne de endelig holde op med at lade som om. Hun ventede ikke til morgen. Hun pakkede sin blomsterpose og gik ud i den frosne oktobernat. Hvis du vil finde ud af, hvordan en barfodet 15-årig pige overlevede en vinter i West Virginia alene og byggede noget så ekstraordinært, at den by, der smed hende ud, en dag ville tigge om hendes hjælp. Abonner på denne kanal og fortæl mig i kommentarerne, hvor du ser fra. For det, Eliza Crane skabte i disse bjerge, ændrede ikke kun hendes liv, men livet for hundredvis af mennesker i generationer fremover. De første 3 dage slog næsten ihjel. Eliza gik nordpå, væk fra Hadley's Crossing, og fulgte gamle skovveje, der snodede sig op i bjergene. Hun havde ingen plan ud over at skabe afstand mellem sig selv og de mennesker, der havde kasseret hende. Nætterne var brutale. Hun sov under klippeudhæng og i hule træstammer, rystede så voldsomt, at hendes tænder gjorde ondt. Hun spiste de tørrede bønner rå, fordi hun ikke havde nogen måde at tilberede dem på. Og hun tyggede på birkebark og gravede vilde rødder op, hun genkendte fra sin læsning. Cikorie og bukkehorn og de sidste visne rester af efterårets mælkebøtteblade. På den anden nat regnede det. Kold, ubønhørlig, gennemblødende regn, der fandt alle sprækker i hendes tæppe og alle revner i klippefremspringet, hun havde kravlet ind under. Ved morgen var hendes fingre hvide og stive, og hun kunne slet ikke mærke sine fødder. Hun vidste med den rolige klarhed, der undertiden ledsager reel fare, at hvis hun ikke fandt ordentligt ly inden for den næste dag, ville hun dø. Det var bækken, der reddede hende. Hun havde fulgt en smal bæk op ad bakke på jagt efter en kilde eller et dybere udhæng, da hun bemærkede noget mærkeligt. Vandet var varmt. Ikke varmt, ikke dampende, men mærkbart varmere end den iskolde luft. Hun fulgte det varme vand opstrøms, skubbede sig gennem rhododendronbuske og klatrede over mosbegroede sten, indtil hun kom rundt om et hjørne og stoppede. Foran hende, skåret ind i siden af en stejl bjergside, var en struktur, der var ulig noget, hun nogensinde havde set. Den var delvist under jorden, bygget ind i selve skråningen, med en lang sydvendt væg, lavet næsten udelukkende af glas. Gammelt glas, bølget og tykt, sat i tunge trærammer, der var værbidt til jernfarve. Taget var jord og savsmuld, groet over med mos og vildt græs, så grundigt, at man fra oven aldrig ville vide, at det var der. En stens skorsten rejste sig fra den ene ende, og nær bunden af glasvæggen kom den varme bæk ud af et rør, der var sat i fundamentet. Det var et drivhus, et underjordisk drivhus, bygget ind i bjerget. Eliza nærmede sig det langsomt, halvt forventende, at det var beboet, men døren, tyk svulmet af fugt, havde ikke været åbnet i lang tid. Hun var nødt til at lægge skulderen imod den, og den skrabede op med en stønnen, der genlød mod bjergskråningen. Indenfor var luften varm. Ikke bare varmere end udenfor, virkelig bemærkelsesværdigt varm. Glasvæggen vendte direkte mod syd, og selv det svage oktober sollys havde opvarmet interiøret til noget tæt på 50 grader. Bagvæggen var solid sten, den blotlagte ansigt af selve bjerget, og Eliza kunne mærke varme stråle fra den. Den varme bæk løb gennem en stenkanal skåret i gulvet, før den forsvandt ud på den anden side. Gulvet var stampet jord, og langs begge vægge stod lange, dybe vækstbede lavet af stablede sten fyldt med mørk jord, der lugtede af års komposteret løv.
Nogen havde bygget dette sted med ekstraordinær omhu og viden. Den sydvendte glasflade fangede hver en tilgængelig time med sollys. Det jorddækkede tag isolerede mod varmetab. Den stenvægge bagpå absorberede varme i løbet af dagen og frigav den om natten. En termisk masse, der fungerede som en kæmpe, langsomt frigivende varmelejme. Og den varme bæk, som Elisa senere ville opdage, forsynet af en naturlig varm kilde højere oppe på bjerget, leverede en konstant basislinjetemperatur, der holdt interiøret over frysepunktet, selv i den dybeste kulde. Hun fandt spor af dens tidligere beboere spredt rundt omkring. Rustne værktøjer hængende på kroge, en soveplatform bygget op af den varme stenmur, hylder med lerkrukker og glasbeholdere, og mest dyrebare af alt, en lille trækasse indeholdende snesevis af papirkuverter, hver omhyggeligt mærket med falmet blæk. Frø, tomat, peber, bønner, græskar, salat, grønkål, urter, hun aldrig havde hørt om. Nogen havde gemt disse frø med den samme omhu, som en juveler ville give diamanter. Elisa sank ned på soveplatformen og græd. Ikke af sorg, men af den overvældende erkendelse af, at hun havde fået noget, en chance, et sted, en mulighed, som hun ikke havde turet forestille sig eksisterede. Hun ville senere lære drivhusets historie fra Silas Whitmore, en gammel eneboer, der boede i en hytte 3 miles længere oppe på bjerget. Silas stødte på hende 2 uger efter. Hun var flyttet ind, tiltrukket af den tynde røg fra skorstenen, der ikke havde røget i årevis. Han ankom med et haglgevær over armen og mistanke i øjnene, og tog afsted 4 timer senere efter at have delt sit tobak, sin viden og historien om manden, der havde bygget drivhuset. Hans navn havde været Dr. Amos Fletcher, en botaniker fra University of Virginia, der var kommet til disse bjerge i 1919 for at studere lokale medicinske planter. Han havde bygget det underjordiske drivhus som en forskningsstation ved hjælp af principper for jordbeskyttet arkitektur og passiv solenergi-design, der var årtier forud for deres tid. Den varme kilde havde været hans største opdagelse, en geologisk gave, der leverede konsekvent 48 grader vand året rundt. Han ledte det gennem drivhusets gulv og skabte et strålevarmeanlæg, der holdt hans planter i live gennem de hårdeste vintre. Dr. Fletcher var død i 1900 i en oktradive alene under en snestorm, der havde fanget ham i 3 uger. Da Silas havde været i stand til at nå drivhuset, var den gamle botaniker væk. Hans planter havde dog overlevet. De var fortsat med at vokse i deres stenbede, sæson efter sæson, utæmmet, men levende, opretholdt af den varme kilde og de passive systemer, Fletcher så omhyggeligt havde designet. Han var en mærkelig mand, sagde Silas til Elisa, mens han snittede et stykke hickory ved hendes nybyggede ildsted. Talte med sine planter, læste bøger tykkere end min arm. Folk nede i dalen syntes, han var skør. Han kiggede på Elisa med noget, hun ikke havde set rettet mod sig i lang tid. Respekt. Jeg tror, I to ville være kommet godt ud af det. Silas blev Elisas lærer. Ikke i formel forstand, men på den måde, som kun en person, der har levet 60 år i bjergene, kan undervise. Ved at vise, ved at gøre, ved at besvare spørgsmål med flere spørgsmål. Han lærte hende at jage og fange, at identificere enhver spiselig plante inden for 8 kilometer, at læse vejret i fuglenes bevægelser og vindens lugt. Til gengæld delte Elisa, hvad hun havde lært af Dr. Fletchers noter, som hun havde fundet i en vandtæt dåse under hans soveplads, detaljerede dagbøger, der beskrev hans dyrkningsmetoder, hans eksperimenter med kolde, hårdføre sorter, hans observationer om lysvinkler og jordtemperatur. Sammen, i løbet af den første vinter, bragte de drivhuset tilbage til livet. Elisa startede med de frø, hun havde fundet. Hun plantede salat og grønkål i stenbedene sammen med spinat og en række koldtolerante urter. Det varme kildevand, der blev kanaliseret gennem gulvet, holdt jordtemperaturen på en stabil 11 grader, varm nok til rodudvikling, selv når luften udenfor faldt til 0. Det sydvendte glas opsamlede hvert minut af vintersolen, og den massive stenmur lavrede varmen og frigav den langsomt gennem natten. I januar spiste hun friske grøntsager. I marts havde hun tomatplanter startet i lerpotter på den varmeste hylde. Da bjerglauerbæren blomstrede i maj, havde hun en fungerende gård. Lille, ja, men produktiv ud over alt, hvad hun kunne have forestillet sig. Men Elisa stoppede ikke der. Hun stoppede aldrig. Den første forår begyndte hun at udvide. Ved hjælp af Dr. Fletchers dagbøger som vejledning og hendes egen ubønhørlige eksperimentering som brændstof, byggede hun en anden dyrkningsstruktur.
Et terrasset bedsystem skåret ind i den sydvendte skråning under drivhuset. Hun slæbte sten fra bækken, hundredvis af dem, og byggede støttemure, der skabte jævne planteflader på den stejle bjergside. Hun fyldte terrasserne med komposteret løv, bækbundsslam og den rige, sorte jord, hun gravede frem under faldne træstammer. Hun designede et kunstvandingssystem ved hjælp af udhulede sektioner af bjerglauerberggrene, der kanaliserede vand fra den varme kilde ned gennem terrasserne i en kaskade af små damme og kanaler. Hver terrasse var lidt varmere end den ovenover, fordi vandet havde mere tid til at absorbere solvarme, mens det faldt. Den nederste terrasse, opdagede hun, forblev varm nok til at dyrke peberfrugter langt ind i november. Hun byggede en rodfrugtkælder ind i bjergskråningen ved hjælp af de samme jordbeskyttede principper som drivhuset. Hun lærte at konservere mad, tørre bønner og urter, opbevare rodfrugter i lag af sand, fermentere kål til surkål ved hjælp af en opskrift, hun fandt i en af Dr. Fletchers dagbøger, der var gået i arv fra tyske bosættere. I sit andet år på Kajbjerget producerede Eliza mere mad, end hun kunne spise alene. Det var da hun traf en beslutning, der ville definere resten af hendes liv. Hun begyndte at bære kurve med friske grøntsager ned ad bjerget til de små samfund spredt ud over dalene nedenfor. Ikke Hadley's Crossing, men de små bosættelser af familier, der var for fattige og for afsides til at have adgang til frisk mad om vinteren. Hun solgte det ikke, hun gav det væk. Familierne i disse dale havde aldrig set frisk salat i januar. De havde aldrig smagt en tomat, der ikke kom fra en dåse. Børn, der var vokset op med majsbrød, bønner og saltet svinekød, stirrede på lysegrønne spinatblade, som om de så på noget fra en anden verden. Rygtet spredtes langsomt i starten, derefter med stigende momentum, som alle bemærkelsesværdige ting til sidst rejser gennem vidnesbyrd fra mennesker, hvis liv er blevet ændret. En kvinde ved navn Martha Bowen, hvis yngste barn havde været sygt hele vinteren, fortalte sin søster i den næste dal, at en pige på bjerget dyrkede mad midt om vinteren og gav den væk gratis. Søsteren fortalte sin mand. Manden fortalte sin fætter. Fætteren kørte sin muldvogn 20 kilometer for at se det med egne øjne. Ved foråret 1904 tog folk regelmæssigt turen op ad bjerget. De kom for mad, ja, men de kom også for noget andet. De kom for at lære. Eliza, nu 18, havde udviklet dyrkningsteknikker, der var år forud for alt, hvad der blev praktiseret i regionen. Hun lærte alle, der ville lytte. Hvordan man bygger koldrammer, hvordan man komposterer, hvordan man gemmer frø, hvordan man læser jord efter dens farve og tekstur, hvordan man forlænger vækstsæsonen med uger, ved kun at bruge sten, glas og en forståelse af, hvordan varme bevæger sig. Hun lærte dem, som hendes far havde lært hende, tålmodigt, uden nedladenhed, med den stille selvtillid hos en, der har testet et hvert princip mod virkeligheden og fundet det sundt. Silas Whitmore døde om vinteren 1941 fredeligt i sin hytte med sin hund ved sine fødder og en ild i ovnen. Han efterlod Eliza sit land, 80 tønder bjergskov, der grænsede op til drivhusejendommen. I sit testamente, skrevet med en rystende hånd på bagsiden af en kvittering fra en foderstofbutik, skrev han til Eliza Crane, som beviste, at det bedste man kan dyrke er et menneske ingen troede på. Det var den følgende vinter, vinteren 1900 tugfyr, med krigen raserende oversøisk og unge mænd, der forsvandt fra hver dal og landsby i West Virginia, at Hadley's Crossing kom tilbage i Elizas liv. Byen havde aldrig været velstående, men krigen drænede den for næsten alt. Mændene tog til hæren. Minen reducerede driften. Forsyningsvognene, der bragte dåsemad og mel til Puit-butikken, kom sjældnere og stoppede sig helt. I februar sultede familier i Hadley's Crossing. Børn spiste kogt skosål og agernmos. De gamle og de meget unge begyndte at svækkes. Det var tante Mabel af alle mennesker, der foretog rejsen op ad bjerget. Hun ankom til drivhusets dør en grå februar morgen, tyndere end Eliza huskede, hendes hænder rå og forrevne, hendes stolthed tydeligvis i krig med hendes desperation. Hun stod i døråbningen og så på den grønne overflod, der voksede indeni. Salaten, grønkålen, spinaten, urterne, tomatplanterne tunge af frugt midt om vinteren, og hendes mund faldt åben. Hvordan? Hviskede hun. Varm kilde, sagde Eliza. Passiv solenergi, termisk masse, kompostering, frøopbevaring.
Alt det, jeg forsøgte at vise dig med den koldramme. Tante Mabels øjne fyldtes med tårer. Eliza, hvor mange mennesker har brug for mad? Hele byen. Eliza, jeg er ked af det. Jeg er så ked af det, vi gjorde mod dig. Eliza så på kvinden, der havde smidt hende ud i en bidende kold nat for et glas honning, hun ikke havde stjålet. Hun kunne have sagt mange ting. Hun kunne have påpeget ironien, uretfærdigheden, årene med kulde og sult og ensomhed, hun havde udholdt, fordi denne kvinde og denne by havde besluttet, at en pige, der læste for meget og stillede for mange spørgsmål, var disponibel. I stedet sagde hun, hjælp mig med at læse vognen. Hun fodrede Hadley's Crossing den vinter. Hun fodrede dem gennem foråret, og da jorden tøede op, tog hun selv ned til byen og lærte dem alt, hvad hun vidste. Hun organiserede arbejdshold til at bygge koldrammer og rodfrugtkældre. Hun viste dem, hvordan man terrasserede bjergskråningerne, hvordan man komposterede, hvordan man gemte frø fra de sundeste planter. Hun etablerede et frøbibliotek bagerst i Puit-butikken, den samme butik, hun var blevet forvist fra, hvor familier kunne låne frø om foråret og returnere gemte frø om efteråret. Mrs. Hargrove, kvinden, der havde orkestreret Elizas forvisning, undskyldte aldrig direkte. Men en eftermiddag, mens Eliza underviste en gruppe kvinder i, hvordan man byggede et varmbed til tidlige forårsplanter, dukkede Mrs. Hargrove op i udkanten af gruppen, lyttede i 20 minutter og sagde så højt nok til, at alle kunne høre det. Patricia løj om honningen. Jeg vidste, hun løj. Jeg lod det stå, fordi det var belejligt. Derefter vendte hun sig om og gik hjem. Det var det tætteste, Hadley's Crossing nogensinde havde oplevet på en tilståelse, og det hang i luften som røg, synligt, ubestrideligt, umuligt at tage tilbage. Eliza sagde intet. Hun vendte simpelthen tilbage til sin lektion om jordtemperatur og spirehastigheder. I 1945 vendte en ung mand ved navn James Whitfield tilbage fra krigen med en knust venstre arm og en stilhed, der kom af at have set for meget. Han havde hørt om kvinden på bjerget, der fodrede halvdelen af amtet, og han kom for at se det med egne øjne. Han blev 3 dage, så en uge, så en måned. Han og Eliza blev gift foråret 1946 i drivhuset med den varme kilde, der boblede gennem gulvkanalerne, og tomatplanter, der tjente som dekoration. Sammen udvidede de driften til noget, der ville have forbløffet Dr. Amos Fletcher. De byggede 3 flere underjordiske drivhuse langs bjergskråningen. Hvert enkelt designet til at udnytte den varme kilde, som Eliza havde kortlagt i sin helhed, og spore hver gren og biflod over ejendommen. De etablerede et helårligt marked i Hadley's Crossing. De oprettede et lærlingeprogram for unge mennesker, drenge og piger, der ønskede at lære bæredygtigt landbrug. De udviklede nye sorter af kolde, hårdføre grøntsager gennem omhyggelig frøudvælgelse, herunder en stamme af tomater, der kunne sætte frugt ved temperaturer 10 grader lavere end nogen kommerciel sort. I 1950'erne producerede Whitfield Mountain Farm, som den blev kendt, mad til over 300 familier i 4 amter. Landbrugsforskere fra Statsuniversitetet kom for at studere Elizas metoder. Landbrugskonsulenter fra så langt væk som Vermont og Minnesota besøgte for at lære om hendes underjordiske drivhusdesigns. En artikel i et regionalt landbrugstidsskrift kaldte hende den mest innovative lille landmand i Appalachia. Eliza flyttede aldrig væk fra bjerget. Hun søgte aldrig berømmelse eller anerkendelse, ud over det, der kom til hende naturligt gennem kvaliteten af hendes arbejde. Hun opfostrede 4 børn, 2 sønner og 2 døtre, som alle lærte at dyrke mad, før de lærte at læse, og som alle lærte at læse, før de startede i skole. Hun insisterede på begge dele. Hænder i jorden og næse i en bog, sagde hun til dem. Det er hele hemmeligheden. Hun fortsatte med at undervise indtil ugen hun døde. På en varm september eftermiddag i 1998, i en alder af 76, satte Eliza Whitfield sig på stenbænken uden for det oprindelige drivhus. Det, hun var snublet ind i som en frossen, barfodet, skræmt 15-årig pige for en oktres år siden, og lukkede øjnene. James, der var død 2 år tidligere, havde altid sagt, at bænken var det varmeste sted på bjerget. Hun blev fundet der af sin yngste datter, Clara, med sen eftermiddagssol i ansigtet og en pakke gemte tomatfrø i skødet. Mere end 400 mennesker deltog i hendes begravelse. De kom fra hver dal og landsby inden for 50 kilometer. De kom fra universitetet. De kom fra landbrugskonsulenttjenesten. Familier, hun havde fodret under krigen, bragte deres børnebørn.
Tidligere lærlinge, der nu drev deres egne gårde over hele Appalachia, kørte gennem natten for at være der. Whitfield Mountain Farm fortsætter med at fungere i dag, drevet af Elisas børnebørn og en roterende gruppe af lærlinge, der kommer fra hele landet for at lære de metoder, hun udviklede. Det oprindelige drivhus står stadig opvarmet af den samme kilde, der reddede en piges liv i 1937. Frøbiblioteket, hun etablerede, har distribueret over 10.000 frøsorter til små landmænd i hele regionen. Den kolde, hårdføre tomat, hun udviklede, lokalt kendt som Crane Red efter hendes pigenavn, dyrkes stadig i haver fra West Virginia til Maine. Og i baglokalet af det, der plejede at være Puett's Dry Goods store i Hadley's Crossing, nu et samfundscenter, hænger et indrammet eksemplar af de gamle landbrugsbulletiner, der startede det hele. Dem, ingen ville have. Dem, en nysgerrig pige læste 4 gange, fordi hun ikke kunne stoppe sit sind fra at bevæge sig. Hvad ville du have gjort, hvis verden fortalte dig, at din nysgerrighed var en fejl? At din sult efter viden var et problem? At netop de kvaliteter, der gjorde dig ekstraordinær, var grundene til, at du ikke hørte til? Ville du have troet dem? Ville du have krympet dig selv for at passe ind i det rum, de skabte til dig? Eller ville du have gået ind i mørket, ind i kulden, ind i det ukendte? Med tillid til, at et sted derude var et sted, hvor det at være præcis den du er, ikke var en byrde, men en gave. Eliza Crane forsøgte aldrig at være nogen anden end den, hun var. Hun krympede sig ikke. Hun undskyldte ikke. Hun søgte ikke hævn over de mennesker, der havde gjort hende uret. Hun fortsatte simpelthen med at vokse, fortsatte med at lære, fortsatte med at bygge, fortsatte med at give mad til enhver, der var sulten, uanset om de fortjente hendes generøsitet eller ej. Og ved at gøre det beviste hun noget, som enhver person, der nogensinde er blevet latterliggjort for at være anderledes, har brug for at høre. De ting, der gør dig mærkelig, er ofte netop de ting, der vil redde dig. Og måske, hvis du er modig nok og stædig nok, de ting, der også vil redde alle omkring dig. Hvis denne historie resonerede med dig, hvis du nogensinde har været den, der ikke passede ind, den, der stillede for mange spørgsmål, den, der nægtede at stoppe med at række ud, så tryk på abonner for flere historier om almindelige mennesker, der opnåede ekstraordinære ting. For verden er aldrig blevet forandret af de mennesker, der gjorde, hvad de fik besked på. Tak fordi du lyttede til slutningen af videoen. Jeg værdsætter virkelig hvert øjeblik, du har tilbragt her sammen med mig. Vi er i øjeblikket på en rejse mod at nå vores første 1000 abonnenter. Hvis de historier, jeg fortæller, har rørt dit hjerte bare en lille smule, så støt mig venligst ved at trykke på abonner-knappen lige nu. Hvert abonnement er en kæmpe kilde til motivation, der hjælper mig med at blive ved med at skrive og bringe dig endnu mere meningsfulde historier. Farvel og på gensyn i den næste video.